Jørgen Ytzendans, du blev fuglekonge her i Roskilde Fugleskyndingsselskab 5. juli 1994. Og så er det jo sådan en regel om, at man skal komme med en skive, og den har fuglekongen så fri ret til at bestemme, hvad det skal indeholde. Ja. Hvad var dit motiv? Det er rigtigt, hvad du siger, at man skal forære selskabet en malet skive. Og mit motiv, det er ejendommen Allehelgensgade 22 hovedsageligt. Og så er der nogle andre ting på. Det motiv, der er på skiven, som sagt, det er ejendommen. Jeg var dengang i partner i et revisionsfirma, der hedder Asger Olesen A.O., og det fremgår også af skiven, at der står et A og et O. Og det var os, der ejede den ejendom. Ejendommen så ikke sådan ud, da vi købte den. Og oprindeligt var den bygget af en kreaturhandler. Og jeg tror nok, han hed Frederiksen. Det må du ikke hænge mig op på. Men det var i hvert fald en kreaturhandler. Og den blev senere overgik den til Roskilde Domsogn og Fruesogns menighedsråd. Det var dem, der ejede den. Og der boede en pastor i ejendommen. Så blev den sat til salg, og vi var så interesseret i at overtage den, fordi vi havde for lidt plads. Og for at vi kunne overtage den, der skulle vi godkendes som købere af Roskilde Domsogn og Vor Frue Sogns menighedsråd, og af, hvad hedder sådan noget, pastorat hedder det? Stiftet måske? Ja. Der skulle vi også godkendes som... det var provstiet, hed det. Provstiet. Der skulle vi godkendes som købere. Og vi har åbenbart været værdige nok til at købe den. Den gade, der går en gade ned lige foran i billedet, det er Lammegade. Den eksisterede ikke dengang, vi købte ejendommen. Det er jo med mange af de her bygninger, der er i Roskilde, og man kan også se, de er gengivet på mange skiver, at... De har en historie, og det forandrer sig. Bybilledet forandrer sig. Om 100 år er det ikke sikkert, at den ejendom eksisterer mere. Hvad vil du illustrere med de der tal? Jamen, tallene, det er jo fordi, at jeg er revisor, ikke? Så skulle der sådan lidt festlige farver på bygningen i sig selv. Er jo pæn nok, men der er måske ikke nok spræl i selve bygningen. Så kunstneren foreslog, det var Jeppe Drews, foreslog, at vi dekorerede den med nogle tal i nogle forskellige farver, så den blev lidt mere livlig. Ja. Hvad betyder det for dig at have fået lov til at designe sådan en skive? Jamen, det betyder da meget. Altså, man indgår jo sådan set i rækken af fuglekonger i fugleskydningsselskabet, og nu kan man jo se, at vores ældste skive er fra 1787. Brønnikes skive, og når jeg engang er død og borte, så eksisterer den der jo stadigvæk. Så mine oldebørn, så hænger den nok ikke her, så hænger den måske nede på museet. Så kan de gå hen og se, at der er en skive der. Men det er da en ære og en glæde at blive fuglekonge. Det er der ingen tvivl om, at alle mener. Ja. Ole Jørgensen, du blev fuglekonge her i Roskilde Fugleskydningsselskab, da du var redaktør for Roskilde Dagblad og Radio Roskilde. Hvordan var det? Det var en speciel oplevelse, fordi jeg på det tidspunkt faktisk havde fået et andet job. Jeg skulle være chefredaktør på Næstved Tidende, men jeg kunne bare ikke fortælle det, fordi det var ikke offentliggjort. Så jeg vidste ikke rigtigt, om jeg kunne være bekendt og tage imod æren. Der var også det ved det, at en af mine forgængere, redaktør Christian Jespersen, i 1949, var blevet en fuglekonge, men da en deputation herfra de dukkede op nede på hans bopæl for at hente ham op til hæderen og æren, så nægtede han pure at tage med, og det blev der en meget stor skandale ud af i byen. Der blev skrevet en hel del om det, men han var stejl, og han ville ikke. Og der tænkte jeg så, hvis jeg nu siger nej til, hvad hedder det, æren, så er det ligesom om, at så har vi lavet sådan en situation en gang til, og det synes jeg ikke rigtigt.
Så derfor jeg tog, ligesom min gamle formand for Dagbladet, Tiste Knudsen, teten, og han, det var ham, der sagde, at man skal aldrig lade en fristelse gå fra sig, men ved ikke, om den kommer igen. Og den chance tog jeg så, og så sagde jeg ja til det. Og så var der, der var heller ingen sure miner bagefter, selvom jeg også måtte fortælle, at jeg snart ville forlade byen. Og det var lidt imod reglerne. Men skal ikke nu være med det? Ja. Det korte og lange, så har man jo også den opgave og den ære, at man skal have lavet en fugleskydningsskive. Og hvad har du valgt til motiv til din skive? Jeg vil sige, det er jo faktisk ikke mig, der valgte. Jørgen Pernekilde, som dengang var en af mine gode venner, sagde til mig umiddelbart efter, ved du hvad, det skal jeg nok klare. Og jeg havde måske nogle idéer om, hvad der skulle på, fordi jeg synes, det skulle måske ikke være for meget reklame. Så sagde han, det behøver du slet ikke. Du skal nok få lov til at godkende den, men det er mig, der bestemmer. Nå. Resultatet blev så, at han lavede en med bladbygningen i baggrunden, den lidt karakteristiske bladbygning i Hersegade. Så malede han avisen i sammenfoldet tilstand, og så Radio Roskildes logo. Og jeg må sige, jeg synes faktisk, det var meget flot, at det endelig kom på platten. Men jeg vil også sige, at hvis jeg selv skulle have besluttet, så har det måske ikke været så fremtrædende med mit erhverv. Men jeg synes, at han slap rigtig godt fra det, så jeg har været rigtig glad for den. Men det signalerer jo også, hvem du er. Eller var på det tidspunkt stadigvæk er. Jamen det er rigtigt, og i dag der vil jeg også sige, at jeg synes, det er rigtig dejligt, fordi det er en tid, som var utrolig spændende dengang. Det er ikke en tid, der kommer tilbage, men det var meget spændende at være her. Og derfor, så når jeg ser den i dag, så fremkalder det naturligvis også nogle minder fra de der 10 gode år, som jeg havde i Roskilde. Hvorfor valgte du Jørgen Brændekilde? Jeg tror, Jørgen han valgte mig, fordi vi var som sagt gode venner, og det var ligesom om, det var slet ikke et spørgsmål, da han sagde, at man ikke skulle male den for mig. Det skulle han bare. Og jeg skal så også sige, at jeg var meget glad for, at han påtog sig opgaven, fordi man vil jo gerne, når det skal hænge op på væggen i mange år, at det så også er noget, som man kan være tilfreds med, og det blev jeg bestemt. Fordi man kan jo roligt sige, at det her det er virkelig noget med noget historie bag disse skiver. Ja, det er det. Og derfor så skal der også være noget, der kan holde mange år, og så også være et billede af den tid, hvor jeg blev fuglekonge. Og det synes jeg, det har han ramt godt. Hvad betød det for dig at blive fuglekonge? Jeg vil jo sige, det var jo en... Når man skal fra byen, ikke, så er det er jo sådan en værdig måde at komme fra byen på. Og det vil jeg da sige, jeg var meget glad for dem. Det er jo helt sikkert. Preben Rasmussen, da du blev fuglekonge i 2007, der har du været farvehandler i 40 år. Hvordan var det at blive fuglekonge? Ja, det var en overraskelse, fordi der er nogen, der tror, at det sådan er noget, man har aftalt på forhånd. Men systemet er sådan, at man skal sige far, hvis ikke man vil være det. Men der er over 100, der skyder den dag, der, så er det jo ikke det, der ligger lige for, at muligheden er til stede. Men større end det, og det var en overraskelse. Nu var det ved en midlertid sådan, at det var først i 2008, af jeg havde 40 år, og det er det år, man afleverer sin skive, og det gør man året efter, i den efterfølgende fugleskydning. Ja. Motivet på din skive, det må du fortælle os lidt om. Ja, det er jo vores første del af forretningen på Eli Korsvej, hvor jeg netop i 2008 havde været farvehandler i Roskilde i 40 år. Og synes jeg, det var nærliggende at få det på, og huset ved siden af, det er vores privat bolig. Så det var det. Har huset altid set sådan ud? Nej, vi har moderniseret det. Der var sådan et par altaner og en rigtig grim markise ud over. Det er en af vores lokale arkitekter, som øvrigt har været med i fugleskydningsselskabet i rigtig mange år. Pelle Indgaard, det er ham, der har tegnet moderniseringen, som øvrigt ligner det gamle museumshus nede i Ringstedgade, der brødrene Lytøft. Det, hvis man ser stilen, så er det den samme, så vi har ligesom ført det lidt tilbage. Og så bagved har vi så bygget til, men ud til gaden, der holder vi den stil, som det var, da det blev bygget. Bortset fra, at det blev bygget med valvede gavl og 2 lejligheder. Det er der ikke plads til mere. Så er der et våben på din skive. Ja. Hvad symboliserer det? Jamen, det er Roskilde Borgervindings våbenmærke, og jeg var med der i 7-8 år. Dengang jeg var med, der
der var man, der, fra man var 10 år, så når man var 18 år, så var man for gammel til det. Så vi havde ikke de der 12-14 år, som drengene har nu, hvor de er unge mænd, inden de bliver sendt videre. Og grunden til, at jeg satte det på, det er, at den uniform, som jeg bar, da jeg var kaptajn i garden, det var en kopi af kaptajn Sveistrups uniform, som kaptajn Sveistrup er jo en historisk person her i byen, som var kaptajn for den lokale borgervælgning, og der sad med Fritz Petersen og et par andre gamle Roskildeborgere, de lavede Roskildegarden efter krigen, der valgte de at bruge hans borgervælgningsuniform til model. Og det har også en link, selve Sveistrup til, han var jo naturligvis medlem af Skydebrødrene, og han var også medlem i Roskildeborg Håndværk og Industriforening, hvor jeg er formand for i øjeblikket, og det var jeg også, da jeg blev fuglekongen. Og der var han æresmedlem, og han var, han er, det er en lang historie med ham, han var vært på Prinsen og en meget synlig person. Og så synes jeg, den link, der er til Roskilde Borgervæbning, fugleskyderne, Sveistrup og min tid i garden, den retfærdiggjorde, at jeg brugte Roskilde Garden symbol på min skive. Hvem har været den, der har udformet skiven? Ja, er kunstner? Det er jo rigtig pinligt. Nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Jeppe Drews. Det er jo lige præcis det, det var. Ja, det er Jeppe Drews, der har malet. Hvem har du haft til at designe skive? Det har Jeppe Drews, lokal malermester og kunstmaler. Han laver først et udkast, som man så godkender, og så er det ham, der er malet. Og det er jeg jo rigtig glad for. Jeg synes, han har gjort det godt. Hvad betyder det for dig at have fået den titel? Ej, jeg ved ikke, om titlen ligefrem betyder noget. Historisk set er det jo meget sjovt. Altså, nu er jeg har haft alle tre sønner med i Roskilde Garden, og jeg lige er et af vores børnebørn kommet ind. Og det kan da godt være, når han bliver gammel, og han så kan slå op i analer og siger, at jamen, han svarfar mig med det på det tidspunkt. Det er jo sjovt. Men sådan, hvad det betyder lige på dagen, der vil jeg sige, det er nok, det er ikke sådan noget, jeg ikke kan sove for om natten. Men trods alt? Ja, det er da en tradition, man er med til at bære videre. Og man bliver da også sådan lidt, man bliver da lidt glad for det. Det er da helt klart. Det er jo et heldigt. En fin historie. Det må man sige. Gerhard Iversen, du havde den ære at blive fuglekonge i 1971. Ja. Og i dit erhverv var du murermester. Ja. Hvordan var det at blive fuglekonge? Ja, det var skønt. Det var en oplevelse. Hvordan? Det var det. Ja, altså i det man bliver råbt op at jeg blev fuglekonge, det var helt fantastisk. Det var en meget stor glæde for mig, og det har sådan set været et ønske for en, når man er med i foreningen, og så eventuelt, at man kan blive det, ikke? Så det var en meget stor glæde. Hvor længe har du været med i fugleskyderselskabet? I 55 år. Og når man så bliver fuglekonge, så ja. Har man også en forpligtelse, og så skal man lave en fugleskydningsskive. Ja, det skal man. Hvad har du ønsket at vise med din skive? Jeg var faktisk ven med Jørgen Brændkilde. Vi stod i Rotary sammen, ikke? Og vi snakkede så om, hvad han skulle male på denne her skive der, ikke? Og jeg fortalte ham sådan og sådan, ikke? Det skulle symbolisere min fritid. Det var jagt. Jeg har gået på jagt, siden jeg var 18 år. Og så mit erhverv. Og så jeg som menneske elsker, altså natur, har jeg gjort lige fra lille dreng af, da jeg gik rundt ned i Læderborg skovene og sådan noget. Ikke? Så det har han, det er et symbol på min skive deroppe. Hvis vi ligesom skal uddybe det lidt, nu har du været murermester, og du viser
netop det murværk på skiven. Hvad har det betydet for dig at være murer? Ja, det har jo været hele mit liv jo. Lige fra jeg kom i lære i 1932. Da de to første år var jeg cyklede jeg fra Lejre af og til Roskilde. Ikke? Og jeg har elsket mit fag og har arbejdet mange forskellige steder. Blandt andet har jeg arbejdet 2 år i Stockholm. Det var i 38-39, hvor jeg cyklede op sammen med 2 andre kammerater. Der pakkede vi vores værktøj, og så skulle vi ud og prøve. Så skulle vi ud og prøve noget andet. Ikke? Og være murer. Ja, og så skulle vi se, hvordan det var at være murer oppe i Stockholm. Hvad er det for nogle redskaber, det især symboliserer, når man taler murer? Ja, altså, der er jo... Altså, jeg har jo... jeg kunne alle redskaber, ikke? Der er nogen, der specialiserer sig i at være murer, altså murer at lægge mursten. Ja. Og nogen specialiserer i at pudse. Det er der ikke så meget af i dag, men det var der før i tiden. Ikke? Der var man jo... Der kunne man være ekspert i at pudse, ikke? For eksempel min far, ikke? Han var ekspert i at pudse, ikke? Og mure. Flisarbejde, det var ikke lige ham. Men jeg har kunnet det hele. Så det var sådan set. Altså, jeg elskede at arbejde simpelthen. Du har også valgt at symbolisere jagt. Din skive. Ja. Betød det meget? Det betød meget for mig, ja. At komme ud i naturen, ikke? Og måske ikke så meget for at skyde noget, men altså for at se alt, hvad der foregik omkring en. Så kom der rovvild, så kom der fasaner og sådan, ikke? Selvfølgelig vedlagde man også noget af det, ikke? Det var jo også et led i jagten, ikke? Sådan er det jo. Har det nogen sammenhæng med, at du interesserer dig for jagt, at du også valgte at gå ind i Roskilde Fugleskydningsselskab? Det kan man jo godt sige, fordi at der var jo mange af de der kammerater, som jeg kendte også, som også gik på jagt, ikke? Som også var med i Fugleskydningsselskab, ikke? Og det giver jo et vis sammenhold, når man er i sådan et gammelt selskab. Ikke? Hvad har det betydet for dig at være med i det? Det har betydet meget for mig. Det har det. Man har fået mange kammerater og selskab, når man er sammen, ikke? Og til skydningen og sådan. Ikke? Det er faktisk det, der har betydet meget for mig. Kurt Buchtrup, du havde den ære at blive fuglekonge i 1995. Hvordan var det? Det var en sjov oplevelse. Det kommer jo altid bag på en, når man bliver fuglekonge, går jeg ud fra, ligesom alle andre fuglekonger pludselig opdager, hvor det blev mig. Og så må man jo samle sig sammen, og så får man jo overragt det fine bevis på, at man er fuglekongen. Og det er lidt højtideligt. Og det synes jeg var en sjov oplevelse. Og når man så har fået den ære, så følger der også lidt forpligtelser med. Blandt andet skal man have en fugleskydningsskive. Hvordan har du fået din karriere? Altså, jeg har jo ikke selv lavet den på den måde. Altså, jeg har valgt motivet, og det er den lokale kunstner, Lars Rasmussen, der har malet den. Og jeg valgte ham, eller jeg bad ham om, hvor han ville gøre det, og det indvilligede han da heldigvis i. Og så var min opgave, det var jo at finde et motiv, som betyder noget for mig, og som jeg synes, jeg gerne ville præsentere min omverden for, og kommende generationer. Og jeg valgte så motiv fra Stendertorvet.
Og Stændertorvet, altså for mig er det et helt indlysende valg. For det første, så er jeg indfødt roskildenser, har boet her hele mit liv, og det er simpelthen byens hjerte for mig. Og så er der jo det sjove ved det, jeg har jo så også arbejdet på Stændertorvet mange år. Jeg var jo elev fra den rigtig gamle Roskilde Sparekasse. Og det er også sådan, min kone er også på samme måde som mig, født og opvokset i byen, så han er sagt, at vi skal næsten finde på en undskyldning for ikke at gå på torvet om lørdagen. Det hører bare til. Så valget af Stændertorvet var fuldstændig indlysende. Og 1995, der var det faktisk sådan, at der sad jeg som direktør i Sparekassen. Den var så kommet til Bikuben i mellemtiden, men det var stadigvæk Sparekassen for mig. Og der havde jeg mit kontor der på anden sal, og havde udsigten over Stændertorvet, som jeg synes er... Jamen, jeg synes, det er byens flotteste udsigt. Ned over Stændertorvet til Rådhuset, jeg kan se Domkirken, jeg kan se ned på Palæet. Det kan ikke blive smukkere. Så for mig var det et helt indlysende valg. Det var det. Så kunne man jo selvfølgelig lade sig friste til bare at tage det billede og bruge det som motiv. Men det gjorde jeg så ikke. Og det gjorde jeg ikke af flere grunde. En af grunden, det var, at det ville i virkeligheden have været sådan lidt uoriginalt. Fordi, når man går tilbage og kigger på skiverne gennem årene, så er det faktisk et motiv, der er valgt flere gange. Sådan med en 30-40 års mellemrum, der er det motiv, der hedder Rådhuset og torvet foran Rådhuset. Det blev valgt sådan med jævn mellemrum. Med en enkelt undtagelse, den kan jeg så vende tilbage til. Men den første af de skiver, den blev lavet i 1832. Og det var på det tidspunkt, det var den lokale borgmester. Han var justitsrådet borgmester, han hed Heinrich Müller. Og han skulle selvfølgelig, bruge Rådhuset som sit motiv. Og nede på museet, der hænger altså den skive, den er helt fortryllende, som viser det gamle rådhus, ikke det, der er der nu, men det gamle rådhus, der lå foran det gamle kirketårn. Og så torvet, hvor han selv kører i sådan en åben vogn i al sin herlighed. Og så kan man se til højre for ham den bebyggelse, der stadigvæk var på torvet på det tidspunkt. Så det er en meget smuk skive. Og så var der det sjove ved det. Han rent faktisk året efter var medstifter af Roskilde Sparekasse og var den første formand for bestyrelsen i Sparekassen. Så der er ligesom nogle ting, der hænger sjovt sammen der. Men som sagt, det var fristende bare at tage den udsigt der, men det gjorde jeg ikke, fordi den var brugt så mange gange før. Så. Hvis du skal se torvet, så er det jo også muligt at se det i forskellige situationer. Ja, det er det. Og når jeg siger, at det der med 30-40 års mellemrum, så var der en undtagelse 1907-1908. Der var skiverne faktisk med et års mellemrum. Der var motivet det samme, nemlig Stændertorvet. Men det så vidt forskelligt ud. Og historien bag det er jo, at i slutningen af 1800-tallet, det har været 1890'erne, der var vi nået til et punkt, hvor torvet har skiftet udseende hen over årene. Men på det tidspunkt, der var der altså en ganske stor karibbebyggelse lige midt på torvet, det torv, vi kender i dag. Og hvis man forestiller sig, at man i dag stiller sig der, hvor Allehelgensgade går ud i torvet, og så kiggede på torvet, så var det simpelthen fyldt med bygninger i tre etages højde. Man kunne simpelthen ikke se domkirken. Og det er svært at forestille sig i dag, men sådan var det. Og der var så en kreds af borgere, der satte sig for, at man ville gerne have fritlagt torvet, og man ville, altså selvfølgelig for at få et stort, flot torv til byen, men så sandelig ikke mindst for at få fritlagt synet op til domkirken. Og det gik man i gang med, og det kostede jo efter datidens forhold de hvide øjne at opkøbe de ejendomme osv. Og der kom Sparekassen så ind i billedet og var ligesom nøglen til, at det hele kunne lykkes, også økonomisk. Det var så grunden til, at man i 1907, der valgte Fuglekongen at vise torvet, som det så ud på det tidspunkt, med bebyggelser over det hele. Og i 1908, der var det hele revet ned, og så valgte Fuglekongen, den nye Fuglekongen, så at vise et motiv med torvet uden bebyggelse, som den nu så ud. Men hvis vi lige skal runde af med din oplevelse af Stændertorvet fra din stol i Sparekassen. Hvordan var det så? Altså Stændertorvet
som jeg sagde, det er jo byens hjerte. Det er jo der, der er liv, og det er der, der er torvedage. Og jeg har ikke forestillet mig, at det ikke skal være sådan. Det pudsige er, eller jeg synes ikke, det er pudsigt, for jeg synes, det ville være en dødssynd at lave om på det. Men fra tid til anden, når man tror det næsten ikke, når man hører det, så har der jo været rumlet om, at der skal bygges, at der skulle bygges noget på torvet igen. Og hver gang, så har sparekassens direktion og bestyrelse slået hælen i og sagt, nej, hør nu her, vi gav en formue til at få revet ned, og klausulen var, der må ikke bygges på Stændertorvet, så skal vi have skillingerne tilbage. Og så ville skæbnen faktisk i 1995, da jeg sad som direktør for sparekassen, så var der igen lidt snak om, at måske man skulle lave om på torvet, måske skulle der bygges. Og der måtte jeg lige gå en lille tur til borgmester Henrik Christiansen på det tidspunkt og fortælle lidt om historiske kendskærninger. Og det var nok ikke derfor, det ikke blev til noget. Men han lyttede opmærksomt efter, og sådan er det altså stadigvæk. Der kan ikke bygges på Stændertorvet. Men konklusionen er, at vi må jo så være glade for, at man sådan hen ad vejen har foreviget torvets udtryk for at bevare det til eftertiden. Ja. Nu endte det jo så også med, at det billede, altså vi lever jo en tid, hvor alle kan gå rundt og tage et fotografi, og så på den måde er behovet for at bevare i form af maleri er jo ikke helt det samme. Men jeg har også valgt et nærbillede. Altså det er jo et nærbillede af torvehandlen. Jeg var lidt nervøs for på det tidspunkt, hvad man kunne finde på, så jeg tænkte, vi må hellere fastholde det, som for mig er essentielt omkring torvet. Torvehandlen, som jo nu foregår lørdag og onsdag, ikke? Og det var den opgave, så gav jeg til Lars Rasmussen og sagde, kan du ikke prøve at tage et billede fra Stændertorvet? Det skal ikke være det der store udsigt. Det skal være noget, der ligesom beskriver stemningen, en god hverdag på torvet, fornemmelsen, hvad der foregår af liv der. Og det synes jeg egentlig, han har løst rigtig godt. Og det var dit bud på, hvordan din skive skulle se? Det var mit bud. Ja. Det var mit bud. Ja.